hvis jeg skal begynde at introducere mig selv her. Jeg hedder Nikolaj, jeg er 20 år, og jeg er 3. års elev her på specialisterne. Jeg er virkelig kæmpe fodboldfan, og så elsker jeg også julen. Ja, det gør du. Det gør du, Nikolaj. Jeg hedder Lukas, jeg er 17 år og 2. års elev her. Jeg kan godt lide at skrive og se anime. Vi skal jo snakke lidt om julen, Basim. Ja. Det er jo en julestue. Ja, det mærker jeg da. Jeg har pyntet flot op. Ja. Ikke? Vi har leget lidt som med selve titlen siger jo. Julestue. Ikke? Der har vi leget lidt med den. Det er jo en specielt tilrettelagt uddannelse. Ja, det er det. Julestue. Så det synes vi selv var ret sjovt, faktisk. Der var vi lige lidt joked. Ja, det er vi fedt. jokede lidt. Vi synes, det var sjovt. Ja, det kan jeg godt se. Det er du i hvert fald. Det er godt, du går til hende. Det er så godt. Men jeg er lidt bange her med om hovedet i sådan der. Ja, med kuglerne. Ja, det har vi også joket utrolig meget med. Ja, det er sjovt. Med julekuglerne. Men vi skal tale om jul. Det skal vi. Og vi har faktisk været meget spændte på, hvordan du egentlig holder jul. Ja. Mhm. Så, har I et spørgsmål, eller sådan... hvad tænker du? Jeg tænker sådan, altså... Jeg har taget 2 Hvad vil I spørgsmål gerne med, vide? hvis der er. Ja, vi vil gerne vide noget. Ja. Men jeg tænker egentlig, at jeg skal kaste bolden herover til de young guys, fordi Yes. du har nogle spørgsmål, du har forberedt, Nikolaj. Altså, jeg har et sådan, det er ikke med, altså det er sådan mere et, ikke med, hvordan du holder jul, men det er så mere et sådan, et spørgsmål til, for eksempel, men nu ved at du laver musik og alt det. Jeg har hørt mange af dem, de er voldgode, vil jeg lige sige. Tak. Men jeg havde altid sådan undret mig lidt, om du nogensinde har tænkt på måske at lave en julesang på et tidspunkt måske. Ja. Om du vil gøre det? For jeg ved ikke lige, om du måske har lavet det der. Altså, jeg har faktisk indspillet en julesang på et tidspunkt. En gammel Michael Jackson cover der af Jeg så julemanden kysse mor. Mm. Så den har jeg faktisk lavet på et tidspunkt, men det var et mærkeligt projekt, og det var ikke noget, der kom ud på mine platformer. Sådan. Så den har jeg lavet, men jeg har jo skrevet julesangen til andre kunstnere faktisk, hvor jeg ikke selv har fremført den og sunget den. Kunne det være sådan, som for eksempel, jeg ved jo, Burhan G synger nogen, og det gør Rasmus Seebach også lidt, og så videre, så videre. Ja, for eksempel, dem jeg har skrevet til, en af dem, som jeg husker, er Bro. Bro, han har lavet en sang, der hedder Igen i år, som er en julesang. Og den har jeg skrevet, så jeg har ligesom prøvet, altså, der er jo alle sangskriver og musikere, de har jo sådan lidt en drøm om at lave en julesang, fordi den bliver jo spillet hvert år. Kaching, og det er jo totalt, du ved, ikke? Og jeg tror personligt, at du godt kunne finde ud af at lave en god julesang. Ja, tak. Det tror jeg også, men jeg har ikke sådan ramt den lige i julenumsen. Det har jeg ikke endnu. Du er ellers meget juleagtig, synes jeg. Ja, men det synes jeg. Hvorfor synes du det? Er det fordi jeg er hyggelig og sådan, kan godt lide hygge og hjem? Du er hyggelig, og du kan godt lide mad, og ja, det er er sådan en guy, der godt kan lide familie. Ja, og godt lide at nyde ting. Og altså sådan, det er rigtigt. Men det er jeg også. Men jeg tror bare ikke, altså det lyder måske lidt hårdt, men jeg tror, jeg skal også skrive en julesang til den rigtige artist, måske, til den rigtige sanger, som ligesom har den rigtige platform, eller sådan, ikke? Kunne være mig. Det kunne faktisk godt være, synger I nogen af jer? Er der nogen? Nikolaj. Du synger? Okay. Ja. Er du også til julemusik? Jeg er ikke så meget til musik generelt. Jeg lytter ikke sindssygt meget til musik. Nej. Det er sjovt, du siger det. Altså, og nu smider jeg lige, laver lige en mic. Altså, det gør jeg faktisk heller ikke. Nej. Altså sådan, her til morgen så jeg faktisk min, du ved, Spotify, det har jo sådan Spotify Rap, ikke, som lige er kommet ud, ikke? Og jeg var helt, altså sådan, jeg hører virkelig lidt musik. Ja, altså, jeg så også min, den var... I forhold til, altså jeg hører meget mere podcast. Ja. Apropos. Men det er egentlig meget, det er egentlig meget sjovt, det der med, at altså
man skulle jo tro, at en musiker hørte meget musik, men det gør jeg ikke. Altså, Du hører ikke særlig meget din egen sang heller? jo, kun min egen. Ja, perfekt. kun min egen. Morgen, middag, aften. Jeg skal faktisk ud og høre den lige om lidt, så jeg bliver nødt til. Det burde jeg også gøre. Jeg spiller jo Johnny på repeat, jeg gør. Fedt. Er det en af dem, som du som er vokset på dig? Jamen, sådan, nej, den der faktisk er vokset på mig, det har været lige siden jeg var helt lille. Det sagde jeg også der i første optagelse, vi lavede. Da jeg var sådan nok den lille, sådan der i 2014, tror jeg, var jeg med Cliché Love Song. Yes. Fedt. Den var, da jeg så dig performe der, ikke? Ja. Så tror jeg fik den lige pludselig på hjernen, og så havde jeg som lille bare lavet som om jeg havde sunget med en mikrofon, og sang den op på mit cykelskur, og været inde i køkkenet, og det hele, hvor mine forældre havde filmet mig, det hele, mens jeg bare sang den. Ja, men det er også det er en meget irriterende catchy sang, ikke? Ja, altså jeg vil sige, den er stadigvæk god til i dag, altså, fordi den bring back memories, det gør den jo. Det, altså, og jeg kan også mærke det, når jeg er ude og optræde, så er der jo folk på jeres alder, som ligesom er vokset op med den sang, som du selv siger, så har stået på en eller anden skur og sunget det der. Eller hvad man... op på mit cykelskur, tage det, og så sunget så der er mange følelser, altså det er jo det musik, det kan faktisk. Altså det kan jo tage en tilbage til en tid, hvor man husker tilbage på en tid, som var god eller noget, ikke? Altså, og det synes jeg jo er en stor gave, et privilegie at få lov til. Altså prøv at forestille dig, der er nogle mennesker, der har spillet min sang til et bryllup, eller sådan været en del af, altså alt muligt, ikke? Altså jeg har også sunget sange til begravelser, og prøv at forestille dig sådan, at der er nogen, der har en sang, som er deres, ikke? Det synes jeg er meget, meget smukt egentlig. Altså. Og dine sange også, som du har, sunget med nogle andre kunstnere også, har været gode. Jeg ved, jeg har... udover Johnny og Cliché Love Song-sangen, så har jeg også den der, det er mig, der står hovedet og banker på, som du har sunget. Som et cover af Thomas Helmigs. Som er et cover nemlig. Ja. Og så har jeg, hvem er de, den der VM-sang der. Med Jamilian? Det er fordi, du er fodboldnørd, ligesom mig. Jamen, den er bare god at spille til. Det er en virkelig sjov sang. Så, men ja, jeg hører faktisk ikke særlig meget musik, fandt jeg ud af. Hvad er den bedste julesang? Altså all time. All time. Det er svært. Det er et meget svært spørgsmål. Okay, vi bliver nødt til at tage den danske først. Så en dansk julesang, som jeg synes er sådan all time bedste danske. Er det kunne godt være ting. Altså det er en virkelig god popsang. Det er en virkelig god popsang. Ej, hvor er det en god sang. Den er god. Men der er jo altså det tror jeg faktisk, men det er mere stemningen. Altså der er noget med det der lyd, der kører sådan noget lyd i baggrunden, sådan noget ambience, sådan hele det der univers, man kommer ind. Jamen, det vil jeg sige, det tror jeg er en af mine yndlingsdanske julesange. Og så synes jeg, den engelske, jeg er så basic. Basic er da godt. Ja, det er det. Basic er nice. Jamen det er det, altså jeg er sådan... Er du sådan en last Christmas? Du er lidt... Nej, okay, nej. Der vil jeg sige Ariana Grande med Santa Tell Me. Den er også god. If you're really there, den kan jeg. Make me fall. Den kan du også. Ja, den kan. Det er en god sang, det er en fantastisk sang. Den er awesome. Ja, den kan jeg også godt lide, ikke? Wow, du var også til en julesang der. Hvad? Du var også til en julesang der. Nej, jeg kender den bare. Han siger ikke, den er god. Nej, den er jeg var bare sådan for at vise lidt yin og yang herovre på den anden side af bordet. Lukas er sådan lidt, jul not so much. Nikolaj er sådan, jul rigtig meget. Rigtig meget, let's go jul. Hvor Lukas er mere sådan, den er meget. Det er, hvad det er, ikke? Hvor er du henne på skalaen med jul? Jeg er også sådan, let's go. Jamen, det forstår jeg godt. Jeg er jo vokset op i en muslimsk familie, hvor vi ikke har fejret traditionel jul. Så jeg kan ikke huske, vi har haft julepynt derhjemme, for eksempel. Men vi har altid samlet familien den 24. Og spist god mad og sådan. Så det har jo været en del af vores december, men ikke på sådan traditionel vis. Men jeg kan godt mærke, altså på mine ældre dage, her hvor jeg er blevet lidt ældre og sådan, så kan jeg godt mærke, altså sådan, jeg har lavet julekalenderlys derhjemme, altså selv.
Mm-hmm. Du er hyggelig. Ud af sådan lær alt det der, ikke? Lær, og du har købt noget gran, og nogle små grankogler. Har du det? Ja, og den er faktisk ikke købt, ligesom den her. Jeg har selv lavet den med mine egne små hænder. Nej. Ja, og det synes jeg faktisk var meget hyggeligt. Det er da hyggeligt. Og et højt kalenderlys og sådan, ikke? Så det var, så det synes jeg, men det hjælper også, at ved, man ikke er alene, altså sådan, at der er nogle andre, der også vil julen, ikke? Altså sådan på den måde. Så, men ja, jeg synes det er hyggeligt, og jeg elsker, det er jo altid mig, der står i køkkenet juleaften. Altså det er mig, der står for anden, og det er mig, der skal stå for, jeg elsker at stå i køkkenet, jeg elsker at lave mad til gæster og familie, og det er noget af det bedste, jeg ved. Altså, at se folk glade og høre folk sige og små sådan noget. Det varmer virkelig mit hjerte. Det er mit kærlighedssprog, virkelig, at lave mad til folk. Det synes jeg virkelig er dejligt. Så jeg synes godt, man kommer, altså, jeg synes det er hyggeligt. Altså, følger også lige med i julekalender og sådan noget. Godt lige at se nogle forskellige. Julekalender er fantastisk også, ja. Hvad ser du? Ja, hvad hedder det? Lige nu, der ser jeg, Valdes jul gør. Valdes, ja. Den har jeg faktisk aldrig set. Så mange. Er den god? Ja, den er, hvad hedder det, sådan, når man, jeg har sådan, samlemappe, jeg har med Valdes jul, som jeg har samlet jeg startede helt i november måned, og jeg er allerede blevet færdig med den faktisk. Er det kort, eller er det... Ja, det er samlet kort, man kan ligesom, få. Nu siger jeg måske noget, ligesom Pokémon-kort-agtigt. Det kunne det for eksempel godt altså sådan, men samme-agtigt, ikke? Ja, hvor der er, forskellige tal til dem, hvor du skal lægge dem ind i bogen og så videre. Fedt. Og dem har du alle sammen nu? Jeg tror faktisk, jeg har den, hvis der er... Ja. Lad mig se her. Fedt. Jeg har den faktisk hernede. Har du set Valdes jul? Nej, jeg har ikke. Du heller ikke? Nej, jeg er faktisk ikke sikker på, om nogen af mine familie ser julekalender i den her. Nej. Den sidste, jeg har set, har været Tinka. Ja. For den tror jeg heller ikke. Den tror jeg heller aldrig, jeg har set. Altså, jeg er også lidt ældre end jer, ikke? Altså sådan, jeg er jo start 30'erne, så en af de julekalender, jeg husker rigtig, rigtig tydeligt fra min barndom, det var Pyrus. Altså, jeg var jo, ja, gang i den sang i den, ikke? Altså, jeg lover jer for, at jeg elskede Pyrus, og jeg tør ikke rigtig at sige det, men jeg har måske set et afsnit hver dag siden den første, inden jeg går i seng. Det er det sidste, jeg ser, inden jeg går i seng, så har jeg lige set et afsnit Pyrus. Ja. Du må ikke grine. Det er helt fint. Sådan har jeg også været, hvis det var, jeg så Nissebanden eller noget andet, så har jeg også lige gjort det. Det er hyggeligt. Eller så min yndlingsjulekalender, men det er så fordi, at mig og min storebror kan bare ikke få nok af det, fordi vi synes, det er sjovt. Ja. Vi lytter stadigvæk til Bamses julerejse. Prøv at se sådan en sådan valg. Okay. Samlealbum Valdes jul. Ej, hvor vildt, mand. Og det er jo den er faktisk ret flot lavet, den her bog. Og altså sådan, hver gang jeg ser Valdes jul, så er de her nye afsnit, der kommer det. Det er de her kort. Så kan jeg nemlig, fordi jeg har samlet de her kort, sådan hvis det er i episoderne, så kan jeg sige sådan, se, det er jo den mystiske sten, eller der var den der gris der var med i eller bogen, eller sådan. Altså, koster de penge, sådan nogle kort, eller? Altså, man skal handle ind for 100 for at få en pakke. Man skal hvad? Man skal handle ind i, de her 3 butikker, der er Bilka, BR og Føtex. Ja. Der skal man så handle ind for minimum 100 kroner. Og så mere der. Og for hver 100 kroner, du ved, så bruger det, så får du en pakke med 3. Så går det jo hurtigt med dig med alle de pemmernødder, du sikkert spiser i december. Jeg har allerede klaret den. Ja, det er fantastisk. Altså, jeg mangler kun det specielle nummer 8 kort, som man kan få i butikkerne, og så kan jeg printe man skal hente det? Yep. Ej, men det er noget med, der er et tidspunkt, hvor man kan hente. Sko. Jeg ved ikke, om der er et tidspunkt. Kort nummer 8. Er det nummer 8? Ej, hvor sjovt. Ej, men det er egentlig sjovt, det der med generelt alt det der. Altså, nu spørger jeg bare, synes I, at julen er kommet til at handle lidt for meget om gaver og sådan materialistiske ting, eller hvad synes I? Det tror jeg ikke helt. Nej? Det synes, du synes ikke, det er sådan... Du skal bare have flere gaver. Det er sådan, nej, det er fordi sådan... Jeg vil nok sige, at julen handler ikke kun om gaverne også, men det er også sådan med, hvem man er sammen med, og man kommer sammen som, du ved, en familie der, samles, og hygge og alt det der så videre, ikke? Jo. Okay. Men altså sådan, jeg kan jo godt se sådan lidt, at sådan, altså,
det handler også, jeg synes folk, de stresser helt vildt meget op til jul med at købe gaver, og nej, og det skal være perfekt det hele, og du ved, altså sådan, og det kan jeg godt sådan, det er i hvert fald noget, jeg ikke har lyst til at blive en del af, den der, nu skal vi julestressen, ikke? Fordi der, måske mærker man det ikke så meget, når man er ung, fordi det er ligesom de voksne, der står for mange af de her ting, ikke? Det er det, der sådan, jeg føler, ja. Jeg tror, det var det, vi snakkede om det gjorde vi. Sidste søndag, hvor første søndag er advent, det der med, at hvor jeg spurgte også ind til, om julen var en autistvenlig højtid, eller om det sådan er stressende. Og der var I begge to sådan, nej. Det er da meget autistvenligt. Det var meget autistvenligt. Der var sådan meget, det var ikke sådan, det synes jeg egentlig var fint nok. Altså på trods af det, at man har det der, som du siger, stress med gaver, og der er nogle ting, der skal nås og sådan noget. Jeg tror ikke, der er nogen mennesker, der har en tom decemberkalender. Nej. Jeg tror også bare, det bliver mere stressende, når du bliver dem, der kommer til at planlægge det hele. Ja. Fordi at lige nu, altså, som barn, så planlægger du jo, altså, nej, du vågner op, har det hyggeligt i en dag, altså, spiser noget mad og åbner nogle gaver. Men altså, som den voksne, som skal arrangere det hele, så kan jeg godt se, at det kan nok... Der er nok mange ting. Ja. Ikke mange bolde i luften. Det kan godt blive en lille smule stressende faktisk om morgenen her for mig. Med mine julekalender, jeg plejer at åbne, ikke? Fordi at jeg skal nå noget jo først, inden da jeg kan åbne dem, og nogle gange åbner jeg dem ikke her om morgenen, fordi jeg ikke når det. Jeg når det for eksempel ikke i dag. Hvor mange julekalender har du? Jeg har en chokolade, jeg har en chipskalender, jeg har en slikkalender, jeg har et skrabelod. Det er jo fuldtidsjob. Og hvis der er, at isbilen kommer forbi på et tidspunkt, så kan jeg få 2 skrabelodder derfra. Men det er jo faktisk, nu laver vi lidt sjov med det og sådan at, men det er jo det, jeg mener med, at der er rigtig meget. Nu kommer der ny kredit, og kæft, har I ikke YouTube Premium? Det er ude af budgettet. Ja, det er ude af Vi har brugt alle penge på det her. Ja, det er sygt. Jeg tror, der er nogle af drengene, der lige fikser det der. Ny kredit. Det er derfor, måske det, fordi vi snakker så meget om penge. Jamen, det er det. Og så nu kommer der power. Vi har en klipper til at få det her udgangsbegæret ud. Ej, det er fint. Jeg driller også bare, det er fordi, den har kørt i lang tid. Men i hvert fald det der med julen, og du ved, altså, som jeg siger, at der kommer mange, altså, julen burde jo være et sted, hvor man retræter eller trækker sig tilbage og ligesom får ro på. Men der kommer bare flere ting, man skal. Så er der en julekalender, så skal man lige huske det her. Lige kigge, hvad der er i julesokken, for eksempel. Der kommer flere og flere opgaver, ikke? Altså sådan, det. Hvilket er meget sjovt. Men det er en hyggelig tid, synes jeg. Prøv at forestille jer, hvis der ikke havde været jul, altså hvis der ikke var noget i december, hvor lang vinteren så ville være, ikke? Så vi jo bare brokke os over kulden i stedet for. Jamen, det er helt vildt. Altså sådan, bare sådan januar, februar måned kan også blive nogle lange måneder, ikke? Ja. Men du ved, altså tænder lys, og du ved, vi hygger os, og du ved, får en masse dopamin, og spiser sukker og fedt, og altså alle mulige lækre ting, ikke? Som gør vores hjerner glade. Ikke? Så det er jo et meget altså det er et bekvemt tidspunkt, julen falder på, ikke? At det ikke var juni, vi skulle sidde og æde sovs og kartofler, du ved, eller juli. En god gang sovs og kartofler kan man altid. Nej, det kan man altid. Det kan også godt være lidt stressende faktisk, jo også, hvis der er en dag, hvor at, nu tænker jeg for eksempel, hvor der kommer et julekalender-episode, ikke? Og man har så travlt den dag, at man ikke kan nå at se den episode, og så bliver man nødt til næste dag at se 2 i stedet for. Jamen, det er det. Det bliver jeg for eksempel nødt til i går. Jamen, det er det. Jamen, det er jo det der med, at man får flere ting, man skal lave, ikke? Jeg gad egentlig godt at høre, hvad spiser I til jule? Hvad spiser I hjemme hos jer? Det... Men det vil jeg vildt gerne høre. Altså, det er slet ikke traditionelt overhovedet. Nej, vi spiser mest, hvad vi godt kan lide, fordi at ingen af os kan lide. Altså sådan julemad. Traditionel julemad. Ja, ikke noget and og... Fiskesteg eller... Ja, ingen af os er sindssygt glade for det. Nej. Men altså, vi kan alle sammen godt lide sådan bøffer og sådan noget. Som, altså, vi spiser nogle kartofler, en bøf og... Lækkert. Ja, noget drik til. Så, altså, det lyder godt. Ja, det er en del federe end at have en hel masse på bordet, som halvdelen af os alligevel ikke det kan jeg virkelig kommer godt, til at spise. Ja, fordi man skal følge en eller anden tradition, ikke? Altså, det er jo, hvor mange er I? Hvor mange bliver I til sådan en juleaften? Altså normalt har vi været
altså tæt familie, mor, far og søskende. Vi er 6 i alt, 3 søstre, og så selvfølgelig mine 2 forældre. Ja. Og så min mor eller far sidder i familien, så er det sådan skiftet hver år. Ja. Men i år holder vi det for os selv. Sådan lidt mere low-key, hvis du vil. Dejligt. Ja, så det... det bliver bare Ja, det bliver mindre stress, og det bliver nemmere at holde styr på det hele. Ja. Og det bliver også bare lidt mere hyggeligt, så vi kan nå en hel del mere, og der er ikke, så mange at tage sig af. Men I har i hvert fald mere tid til hinanden. Ja. Ikke? Det er også dejligt. Hvad gør I hjemme hos jer egentlig? Ved os, der er det sådan, der er det lidt forskelligt, fordi at der er nogen, 24. december eller noget, hvor vi holder jul hjemme hos min fætter og min moster. Ja. Og så er der nogen, og så er det så, så når vi har holdt jul i det her år, så næste år, så bliver det så hjemme også i stedet for. Så I skifter lidt? Ja, vi skifter sådan lidt, ja. Og så vil det være, i dag, med det her, i den her jul her, i år her, ja. Der, tager vi hen til min, der tager vi hen til min fætter og min moster der, og der har vi, der har vi simpelthen min fætter og min moster, vi har mig og min storebror, min mor og min far, min mormor, som kommer helt over fra Jylland i Randers der, kommer over os og er med. Og så I bliver en del mennesker faktisk? Vi bliver en okay del mængde, ja. Og I spiser julemad også, ja? Vi får, der er nogen, der sådan får and, og nogen vil have flæskesteg, så der er buffet. Kartofler, sovs og... alt det der lækkert. Og så er vi altså jeg vil sige, det er sådan en lille jydeagtig kind of ting. En jydeagtig? Må jeg gætte, hvad det er? Ja. Og jeg har også et bud. Du kommer med det først. Okay, altså er det bedister? Okay, det var ikke det, du ville sige? Chips? I brun sovs. Ja. Det er jydekartofler. Det er en ting. Hvad siger du til det? Hvad? Det har jeg aldrig hørt om. Har du ikke hørt om folk, der dypper chips ned i den brune sovs? Nej, aldrig. Det er en ting. Altså, jeg har også hørt det. Chips. Jeg tror ikke, vi startede med at gøre det, men jeg tror faktisk, det var mig, der kom op med ideen her. Og så tænkte jeg, fordi jeg havde nemlig... Jeg tror, jeg havde set nogle andre prøve det, eller andet ting. Det vil jeg da også prøve. Lukas lærer rigtig mange nye ting om julen. Levende lys i træet, chips. Og jeg har set nogle reklamer med det, så Tafel, der havde gjort det, hvor det var julemand, der dyppede chips ned i brun sovs i stedet for. Ja. Vi kører ikke chips med sovs. Gør I ikke det? Nej. Det gør vi altså. Det kan være, du skal prøve det, Tina. For at tænke på, det lyder lidt mærkeligt, jamen det er altså faktisk det gør det jo ikke. Prøv at høre. Det lyder fantastisk at snakke. Jeg ved det ikke. Hvad siger du? Okay. Om det er kartofler og sovs. Altså... Det er det eller om det er en dybstegt kartoffel, som er meget tæt skåret. Ja, nogle af dem. Men altså, jeg sidder her og bliver helt sulten. Jeg er sulten også. Men det skal jo også være, det kommer også an på, hvilken chips det er jo, tænker jeg. Altså, jeg vil bruge normalt bare house normal original chips. Der er jo forskellige. Ikke lige sådan en sour cream med lidt. Sådan sour cream. Nej, det er barbecue chips. Ja, lige, cheese and onion eller andet. Jeg bliver nødt til at sige noget her, fordi at der er 2 forskellige, som folk bruger, så vidt jeg har forstået. Jeg er jo chipskondisør. Så der er den klassiske franske kartoffel, ikke? Som er den der blå, hvide... Som er Kims lavet, ja. Tafel, tror jeg. Det tror jeg, det er. Tafel er original, hvad jeg kan huske. Ja, men det er helt tynde, ikke? De er helt tynde. Så de findes, og så findes der også nogle Kims. Ja, Kims franske kartofler, er det ikke det? Nej, jeg tænker på de der røde og hvide. Nej, men nu skal du lige... Nej, jeg hører. Det er en vigtig snak, vi har lige. Ja, altså, mig og Lukas synes, det er super vigtigt. Det er mega vigtigt. Så der er nogen, der hedder menukartofler. Jo, ja, dem. Altså, som er altså, de er jo nærmest lavet til sovs, fordi det er sådan formet som en skål. Den lille hånd. Den lille sovsehånd. Ja, dem har jeg set, Den kender jeg godt. Jeg tror, at folk spiser, altså, jeg tror, der er lidt kamp om, hvilke man skal bruge til det. Måske du skal prøve begge 2 i år. Kan være, man bare skal alle sammen. Ja. Alle sammen ned i sådan en blandet skål der. Den lille sovsehånd. Sådan en lille glas sovs. Bare lave sådan nogle små kager. Det kan godt være, at vi skal prøve det af næste gang. Det er sjovt, at sige det også. Og sovs. Fordi jeg ved faktisk, at Kims også selv havde lavet en, hvor at der var mange former forskellige måder, man kunne døbe en chip på. Så var der sådan en chip, der hed Skoven, som man kunne bruge til det der.
det har der faktisk været. Hvor der var en chip, der var sådan formet som en bue, så kaldte man det for skoven. Så, det er rigtigt. Det er fedt. Det er sjovt. Og så er der sådan nogle snack chips eller andet, de brugte til det. Det er så meget sjovt. Hvad skal du spise? Jamen, vi spiser... der er nogen ved bordet, som ikke spiser kød. Så de er ikke inviteret. Nej. Så der er nogen, der skal have som skal have en vegetarisk. Og det, jeg plejer at lave, det er, at jeg plejer at spørge dem, hvad de har lyst til. Nogle dage før. Og det er typisk... jeg har en ven, som er vegetar. Så det bliver typisk noget pasta. Han kan rigtig godt lide pasta. Så jeg laver en svampepasta med trøfler og parmesan. Ja, det er meget godt. Det kan han rigtig godt lide. Så en af dem får pasta, og så laver vi ellers bare andesteg, andesauce, rødkål, kartofler, brunede kartofler og hvide kartofler. Amen. Og så er der også altid glaseret rosenkål. Nå. Ja. Wow. Ja. Gud, der lavede jeg den der. Hvad? Ja, de der små, jeg ved ikke, om I kender, de grønne rosen, de er sådan, vi bevæger os ikke ved grøntsager, vel? Altså, taffelchips, det er der, hvor vi, ikke? Men så kommer der lidt, der skal være lidt grønt også. Jeg rører det ikke, men det skal det være. Det skal være der til dem, der kan lide det. Mester Kredsen her, når det kommer til grøntsager, det er så... det er nej. Er du ikke til grøntsager? Det er altså de eneste, jeg tror, jeg kan lide, det er majs og gulerod. Så det, agurk? Kan du lidt agurk også? Nej, heller ikke. Gulerod er også solid. Gulerod er en solid grøntsag. Ja, det synes jeg også. Men altså sjovt, agurk, det er sådan... Det er sjovt. Er det konsistensen? Jeg tror, det er konsistensen, ja. Ja, det forstår jeg. Det er også meget vandet. Det er jo sådan noget 95% vand. Så det forstår jeg godt. Det har jeg rigeligt ind i mig. Jeg synes, det er om snakken, Tina. Det er hyggeligt. Ja, det er fedt. Vi lærer hinanden at kende. Det er fedt. Brød af agurk og chipsehånd. Så er det, når vi kun nærmest... Jeg tror kun, vi nærmest ser Basim en gang her. Så er det der... Så skal der snakkes. Så skal der snakkes. Hvordan har du det med grøntsager egentlig? Jeg har det fint med grøntsager, så længe det er i... altså, den... originale form, hvis du... jeg kan ikke så godt lide, at det bliver... Altså, most eller kogt, eller... Ja, det kan jeg slet ikke. De siger, at vi har snakket 37 minutter, og de gerne vil have, at vi skal stoppe. Har vi snakket 37 minutter allerede? Hold da op, mand. Den står også der. Nå, okay. Det har vi fantastisk. Jamen, jeg ved jo ikke, hvor langt vi har afsnit. Det er producerne derude. Jamen, jeg ved jo ikke, altså... Man må være lige så langt, man vil, tænker jeg. Normalt. Altså, vi vil holde os inden for, at det var 20 minutter, men... Jamen det. Ved du hvad, det kan blive splittet op til 2 afsnit. Ved du hvad, genialt. Lav en part 1 og part 2. Yes. Men skal vi så rundt af nu, eller hvad? Nej, vi snakker der bare. Nå, jeg synes det er da wonderful. Jeg synes, det er en wonderful. Okay? Jeg synes, at... Hvad siger du? Hvad siger du? Bare tag 5 minutter at runde af på, står der. Okay. Altså, nu er det jo... Jamen, det er jo det. Det er drengene derovre, der bestemmer. Jeg er glad for at være her. Jeg nyder jo. Og jeg synes, vi skal have Basim på så meget, som vi overhovedet kan. Tale så lang tid som muligt. Jo mere Basim, jo bedre. Ej, men prøv at høre, jeg kan jo blive ved med at snakke. Altså, jeg kan jo sidde her. Det sagde jeg faktisk til drengene, inden du kom. Fordi man godt kan være bange for den der tavshed. Ja, akavet stillhed. Akavet stillhed, og der var jeg sådan, det tror jeg ikke, I skal regne. Men nu er det jo lige så meget, at det er os, der bestemmer, men det er jo ikke os, der klipper. Det er så, det er jo ikke vores arbejde heller. Hvad siger de nu? Tak. Men I kan gøre, hvad I har lyst til. Perfekt. I skal nok blive betalt. Eller noget. Det er nok nogle af de bedste producer, jeg har arbejdet med i hvert fald, som bare sådan der, I kører bare. Det er I kører bare. Vi fikser det i posten. Sovs, rosenkål, det er mega interessant samtale i gang i. Det er mega sjovt. Jeg synes faktisk, det er interessant. Jeg elsker at møde nye mennesker, og jeg elsker faktisk også sådan oprigtigt sådan at lære folk at kende. Og jeg synes, det er interessant, og jeg ved godt, når vi... måske, hvilke grøntsager kan du, altså sådan, for mig er det faktisk, jeg ved godt, det lyder mærkeligt, for mig er det interessant, fordi jeg vil gerne høre, hvorfor, hvad er det, der gør, at du ikke, altså sådan, at du altså sådan, det synes jeg meget, også fordi jeg selv er meget sådan sensorisk over for ting, og sådan, i hvert fald dufte, og lugte, og smage, og sådan, jeg er meget sådan, følsom omkring det, så jeg synes faktisk, det er spændende at høre, hvorfor, at der er nogen, der er kredsende, og nogen, der ikke er kredsende, eller nogen, der kan lide koriander, og nogen, der ikke kan, altså sådan, ja, men i hvert fald, så synes jeg, det har været en virkelig hyggelig snak, og vi er kommet godt
godt rundt omkring julen. Og sådan. Jeg synes lige, vi mangler det der juletræ. Har du juletræ derhjemme? Nej, men... Skal du ikke rundt om det? Nej, altså jeg har fundet et meget lille juletræ på højde med den her mikrofon. Med lys i, det er meget hyggeligt. Sådan, det har jeg fundet med til sådan jeg fandt i bane. jeg kan tage frem igen næste år, ikke? Altså det er plastik? Ja. Okay. Ja, og jeg plastik-shamer lige, altså. Nej, det er så slemt at have et plastikjuletræ. Har I også plastikjuletræ? Ja. Har I? Ja. Men det er... Det er sådan højt. Jeg har ikke det med mig, jo, men det er fordi, jeg skal holde det op i min fedt. I har ikke noget juletræ? Nej, det er fordi, vi skal holde det op. Altså, og han har allerede fundet et min fætter den 1. december. Han har allerede fundet et perfekt, det er bare allerede lige den 1. december kom. Men jeg er jo bange for, at det dør. Nu vil jeg lige forsvare plastikjuletræer. Ja. De roder sindssygt. Eller rigtige juletræer roder sindssygt meget. Prøv at høre, jeg er fuldstændig enig. Som jeg fortalte, det drysser helt sindssygt. Ja. Altså, jeg skulle lave det her julekalenderlys, ikke? Altså med det her gran. Og det var, altså vi snakker 1% af et juletræ. Altså sådan, det var 3-4 sådan, og der var gran i hele lejligheden, og hele lejligheden stank af gran og sådan. Ej, det dufter da godt. Men ikke når det ligger for længe, så bliver det sådan Nej, men så bliver det sådan et gulligt, og det drysser. Så skal men efter. Altså så plastik. Ned i kælderen. Bum. Ned i kælderen, kører. Så kan du jo altid tage det op næste år. Altså, hvad med jer, Tina? Har I... Ej, rigtig juletræ. Ja, rigtig juletræ. Allerede? Nej, ikke nu. Altså, som jeg også... Venter lidt. Ja, fordi ellers så begynder det netop at drysse, og så, du ved, når man går rundt om juletræet i juleaften, så tænker man, det var brunt. det er jo ikke så fedt. Altså, så vi venter, tror jeg måske, til 14 dage før, så tror jeg ikke, at det mindste menneske derhjemme kan holde det meget længere. Hvis ikke bliver det lidt nørdet, det her. Ja. Okay? Ja. Endelig. Jamen, vores skole er kendt for at være nørdet, så det er helt fint. Okay, fair nok. Det kan være, at jeg kan få en plads her. Det vil være fedt. Endelig, ja. Ja, tak. Hvad hedder det? Okay, hvad er forskellen, om du køber det den 1. eller den 20. Fordi det er jo fældet. Det er fordi, det dør. Men det er jo fældet. Ja, det forstår jeg. Hvorfor dør det? Nej, jeg går da ud og fælder det. Nej, du gør ikke. Jo, du går da ud og fælder det. Jeg går ud og fælder det. Man går ud i stedet, hvor der er en masse juletræ, så fælder det. Nej, jeg fælder det selv. Fælder du det selv? Ja, du går ud på en eller anden mark, vælger et træ, og så fælder du det selv, og altså betaler. Ja. Det vidste jeg ikke. Jeg troede faktisk, man købte den. Det er jo sådan noget, det er jo meget sådan byagtigt, tror jeg. Ja, fordi der, hvor jeg bor, ikke? Jeg bor ikke så langt fra Fisketorvet, inden ja, lige præcis i det område, der bor jeg. Og der er sådan Ikea, og deroppe, der er der juletræer og sådan der en masse i rækker og i forskellige størrelser og sådan noget. Der er de jo fældet. Men jeg kan godt forstå det, hvis du går ud og fælder det, så giver det mening. Det er meget hyggeligt, synes jeg. Hvordan de for eksempel med mig, hvis jeg skulle ud og hente et, og vi holdt hjemme hos os, så kørte vi ud til et eller andet sted, hvor de solgte sådan nogle træer det. Så gik man op, så fik man sådan en, måtte, man kunne, sætte sin knæ på der, ikke? Så gav de der en sav, og så kunne du gå ud og finde et, og så var der sådan nogle, sådan nogle klistermærker, eller hvad kalder man det? Nej, sådan nogle mærker på, hvor der hvor høj det er. Hvor høj og hvad prisen er for det her farve. Altså, det er dyrt. Er det dyrt? Meget dyrt. Og så kom, det var sådan en tradition, vi stod på, hvor vi havde walkie-talkies med derude på et tidspunkt. Og så gik vi rundt, og så snakkede vi walkie-talkies sådan, Alexander, har du fundet et godt træ? Nej, ikke endnu. Okay, fint. Hvor du henne? Derovre? Okay, yes. Så gik vi rundt. Jeg vil det grønne træ. Ja, så gik vi rundt med sådan nogle små lights walkie-talkies, og bare sådan på, har du fundet et godt træ, Nikolaj? Ja, ikke nu, Alexander. Okay. Det lyder hyggeligt. Og da vi så fandt lidt, så havde vi bare vores sav. Så skør vi det, så bor nogen i den ene side og den anden side. Det var mest min far og min storebror, der gjorde det. Ja. Og så over, og så lige få det ind i sådan en net der, og så med i bilen og hjem. Det lyder mega hyggeligt. Og så var der sådan en hygge lille sådan,
en sådan, du ved, hyggelig lille sted, sådan, du ved, et hus eller der, hvor man kunne æbleskiver få nogle æbleskiver, og og så købe nogle juleting og sager, eller det er bare det lyder lidt som det sted, jeg var sidste år. Det kan godt være, det var det. Meget sådan typisk, lidt med noget hygge og noget med... Det lyder lækkert. Et træ, man fælder og sådan noget. Det er meget, meget hyggeligt, det der med at fælde træ. Det kan være, jeg skal tage dig med i år. Altså, ja. Må vi komme med? Ja. Hvad hedder det? Hvordan... Altså, tænker I nogensinde over... Jeg er jo sådan en der tænker ret meget. Tænker I over, hvorfor man gør det? Altså, hvorfor man tager et træ ind i et hjem? Altså, er det noget, I tænker? Altså, eller gør man det bare? Jeg tror ikke, jeg tænker så meget over det. Nej. Tænker du drømmer? Julejoken er allerede i gang nu. Den var god. I know, tak. Jeg vil sige, at vi har snydt lidt, for vi har faktisk snakket om, hvorfor det er, at vi tager juletræer ind, og hvor traditionen stammer fra. Ja. Nej, jeg kan slet ikke huske det, men nej, jeg har aldrig tænkt på, hvorfor man tager et juletræ. Ja, men det er jo bare generelt det der med, at vi gør jo så mange ting, altså sådan nogle gange, ikke? Altså, og så gør man det jo bare, fordi vi går rundt, vi går rundt om, der er en stjerne i toppen, og synger, at julen varer lige til påske, og hvilket er lang tid. Hvilket er lang tid, og træet skal spises, og alt muligt. Altså sådan. Har I snacks på træet? Det tror jeg ikke, vi har. Nej, vi har haft sådan nogle... Nuggets. Julenuggets. Lige nuggets fra McDonald's. Kan ikke lige huske, at havde man sådan en candy cane. Sådan nogle sådan julestok. Sådan nogle julestok har vi... De er også flotte, og ser flotte ud. Vi har pebernødder i nogle af hjerterne. Ja. Nej, så har det altid været, hvem der kan få flest, så de kan spise det. Fordi at vi har jo altid været mange børn, så dem, der kan få flest, det er sådan... Den, der kan få flest hvad? Altså slik af træet, fordi så må du spise det. Er det ikke også sådan, at den sang højt på træets grønne top går? Præcis. Hvor det synger de også noget med ting i træet, ja. Men det er egentlig sjovt, ikke? Det er en sjov tradition, det der, men så skal man ud og fælde et træ. Altså, det er noget tysk noget, ja, det er noget altså tysk, sådan... Det er egentlig mærkeligt, ikke? Altså, der er en julemand, der kommer med gaver og sådan, altså sådan... Det er lidt... Og det gør han. Det gør han. Og det vil jeg bare sige, at julemanden findes. Det gør han. Altså, han har været der hele tiden hver eneste gang, jeg har været væk lige pludselig, altså... I know. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Man er jo idiot, hvis man ikke tror på, at han findes. Præcis. Lige for en idiot, ja, okay. Jamen, det synes jeg faktisk. Altså, der er en grund til, at det er noget, der findes. Ja. Altså, ellers ville du ikke have haft en julemand hængende. Ellers vil den julegrød sat op til nissen jo ikke blive spist, vel? Nej, præcis. Er det ikke nissen? Er det ikke nissen, der spiser julegrød? Ja, men det kan være, de deler lidt med ham. Altså, jeg tænker ikke, julemanden... Han kommer kun den 24. Det er der, han kommer. Altså, han har jo alle de her minions, eller nisser, ikke, som arbejder for ham. Minions? Jamen, det er jo sådan nogle nisse-minions. Kan det ikke bare sende grøden i pakker? Kan de ikke bare sende grøden i pakker, så, eller noget ud til, I don't know, nissernes version af PostNord eller noget, så kommer det aldrig frem, jo. Okay, så går det med det dyreste, de tager GLS, yes. Minions nisse selskab, simpelthen. Okay, sidste ting, inden vi lige runder af stille og roligt. Jeg vil gerne høre sådan en god anbefaling til en julefilm, som jeg kan se i julen. En julefilm? Okay, jo, jeg har en julefilm, som jeg... Det var så en, jeg skrev på en, det var på sådan en, Twitch, jeg ser på nogen, der hedder Pixel TV, der lavede de juleepisoder der også. Og der sagde jeg en, film, jeg kan huske, som vi har set herude. Den hedder Violent Night. Violent, altså det er en gyser? Som violin? Nej, ikke sådan en gyser, den er, sådan... Nå, han tager en violin. Jeg troede, det var sådan Violent. Violent, altså du ved... altså sådan som... Voldelig nat. Voldelig nat. Violin var bedre. Violent. Jeg troede, han sagde violin. Nej, det er fordi, på hvad jeg kan huske lidt fra den, så er det en fuld julemand i hvert fald, ikke? Nå, en fuld julemand? Ja, som havde lavet sit job af det, man skal gøre det, ikke? Og så kommer han ud til sådan et mansion-sted der, hvor at, hans rensdyr flyver væk fra ham lige pludselig. Nu skal du ikke spoil for meget. Jeg prøver ikke. Det er godt. Men altså, jeg kan ligesom bare, familien bliver fanget af nogen, og så skal han redde dem, og jeg bruger pistoler og alt det der, og så videre. Okay. Julemand med pistoler, det lyder glædelig jul. Glædelig jul til jer.
Glædelig jul. Merry Christmas. Jamen, det var der også en, der sagde på det der, jeg så i går på det der Twitter, der var en, der foreslog gyserfilm og jul til sammen, altså. Og jeg tænkte, okay, ja. Men en hyggelig Alene hjemme, ikke? Alene hjemme er fantastisk. Det er en klassiker. Det er jo en klassiker. Altså, alle film, jeg vil sige, de første 3 tror jeg var gode, ikke? Indtil det var, de ændrede hovedrollen. Altså, det så langt er jeg slet ikke det må man ikke. Jeg er kun nødt til nummer 1. Man må ikke ændre på det der. Jeg tror, de har lavet 5, og det var med ham der med det gule. Jeg kan ikke huske, hvad han hed i virkeligheden. McCulkin? Ja, McCulkin, ja. Ham havde de første 3, tror jeg, der var. Ja. Og så ændrede de det på 4'eren og 5'eren, og så var det bare sådan, så var det ikke det samme. Så skal man ikke se den, man skal kun se den. Altså sådan, de gik hen og lavede det samme med fælder og alt det der, men det var bare ikke den samme person. Nope. Men jeg vil gerne anbefale en, der hedder Klaus. Nå? Klaus. Den er på Netflix. Rigtig hyggelig. Også lidt uhyggelig. Men jeg ved godt, hvorfor. Ja, jeg ved det ikke. Jeg tror bare, at på det tidspunkt, jeg har set den i mit liv, der synes jeg, den virkede lidt mørk. Men den er faktisk lidt uhyggelig, det er den. Men det er en rigtig, rigtig fed film omkring, hvordan julemanden faktisk... Nu har vi snakket om, hvordan juletræet, hvorfor vi gør det med juletræet, som vi gør, og det er en tysk, alle de der ting. Men hvordan julemanden egentlig blev født, ikke født som sådan, men blev til. Det er ret spændende, så det er min anbefaling i hvert fald. Okay, tak. Ikke? Jo. Jamen, jeg synes også, det er sjovt, hvor mange den gyser og jul bliver sådan blandet sammen. Ej, det skal I holde op med. Nej, men... Jeg vil bare sige, der sætter jeg foden ned. Jeg ved ikke, det skal være så sukkersødt som... Så tror jeg hellere, jeg vil Nightmare Before Christmas, faktisk. Den er med ham, der hedder han ikke Jack Skellington, tror jeg. Jeg er så dårlig til at se film. Ja. Altså, det kan godt være det der, men der var det, for de blandede Halloween lidt ind med jul der i den film. Ja, var den god? Jeg har kun hørt om den, men jeg tror ikke, jeg sådan har set den, men for hvad jeg har hørt folk sige, så skulle den være god. Så er der en, du har set, som du godt kan lide? En af mine yndlings, det er sådan... Jeg vil sige, det er en dræberfilm med en dræbersnegle. Det er det ikke, fordi at den er meget sådan børnevenlig. Det er den virkelig. Det kan jeg godt lide. Det er fordi, at det har nærmest sådan været en tradition, altså lige siden, da det var, jeg lige så den, at min storebror og jeg har elsket Bamses julerejse. Okay, den er også god. Julerejse. Ja. Den tror jeg vil se i år. Og Bamses, jeg har den på DVD, jamen den er bare så god. Altså jeg elsker sangene, der er der, og jeg elsker, altså det der med, Bamse, han har lige fra mit energi-vibe, altså han er bare sådan, han er bare 1. december, yeah, you be, nu er det jul, woohoo! Jamen, det er fedt. Altså, jeg kan jo godt lide at besøge de der gamle ting fra min barndom, og sådan, jeg synes, der er noget, det er jo også nostalgi. Man siger jo, at julen er børnenes fest, ikke? Altså, sådan, det er jo børnenes tid, og sådan, og jeg kan godt lide at blive et lille barn til julen, der, altså, du ved, der kan man hygge på en anden måde, og man ser, nu ser jeg Pyrus hver aften, og sådan, det synes jeg altså er hyggeligt. Det var en meget, Ja, det kan man bare se. Ja, der overraskede du mig virkelig der. Jeg vil også, det må jeg sige. Jeg tror også noget med, jeg elsker det der med hvordan Bamses hus er, at man på et tidspunkt kunne sætte ud ved DR, og så var der, altså at det der med, at de bare har en bamse, og en kylling, og en ælling, og lune, altså alt det der, og ham der, jeg tror han hedder, en Faustbøl, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, ham der lægger stemme til Bamse. Faustbøl. Men han var både drillenissen i den der... Godt husket, by the way. Han var både drillenissen og Bamse der, ikke? Og han spillede de roller perfekt. Ja, han er virkelig god til at lægge det der. Drillenissen, der bare... nu skal jeg tage julen fra alle sammen. Det hele, altså. Du har virkelig set den der mange gange, tænker jeg. Ja. Ej, hvor var det hyggeligt. Jeg tror, man kan nemlig på Spotify, kan du høre hele af episoderne der, hvor de har dialog og musik med i det. Okay, vildt nok. Jamen, jeg tror, jeg nøjes med at se bare filmen eller serien. Jeg ved, de har også lavet et spil med det, hvor man har kæft. Vores baggrund bag i, ikke? Der sagde jeg nemlig, det kunne ligne som om, at jeg kunne forestille mig Bamse, kylling og ælling på en kælk, der bare red ned af de der... Ja, det kan jeg egentlig godt se. Det er sådan lidt samme univers. Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sunget, vi er på vej til dig, julemand hele tiden. Ej, den er også god. Det er en sød sang. Hver gang jeg bare er gået ned ad en gade, vi er på vej til dig. Og så kan jeg sige, at det er sådan, FCK. Østerbro. Fedt, mega fedt. Ej, men det var sgu da dejligt lille. Ja, men og tak fordi du ville komme.
Altså, tusind tak, fordi du ville komme. Jamen, nu har vi også talt en time. Nu har vi talt en time, så 2 fluer med et smæk, som man siger, vi har lige lavet 2 afsnit. Jamen, det er jo det, og tiden går hurtigt i godt selskab, og det har I været. Ja. Tak i lige måde. Så tak for invitationen, og jeg håber, vi kan mødes igen på et andet tidspunkt til måske et andet tema. Ja, det håber jeg virkelig, vi kan. Ikke? Hvad hedder det? Det ville da være hyggeligt. Ja. Du er altid velkommen. Tak, Tina. Altid velkommen. Ja. Altid velkommen. Og så vil vi egentlig bare ønske dig en rigtig glædelig jul. Husk at lytte til Basvis musik derude alle sammen. Nu er du sød. Tak, og glædelig jul til jer også. Tak, og lige måde. Tak for tålmodigheden til jer, som ikke lige, som var lidt mere backstage, men I er jo også vigtige på holdet, så tak til jer også. Og så glædelig jul til alle jeres lytter. Glædelig jul. Tak. Glædelig jul til alle. Skal vi lige? Vi er på vej.